Jeg hedder Jan Rørdam, og jeg har i sin tid komponeret musikken til mesterforestillingen på Det Lille Teater. Og den bliver nu sat op igen med en ny historie, der hedder Mester flytter hjemmefra. Udover Mestersangen der, så er der, kommer der også en sang til, som handler om, at nu er Mester altså godt galt i skralden, og han er ked af det, og han beslutter sig for at flytte hjemmefra. Jeg vil tro, at der vil være mange børnefamilier, der vil have glæde af at købe billetter til den her forestilling, da den virkelig rammer nogle ting fra en søstende flok omkring jalousi og nogen, der bliver forfordelt. Og det er meget Thomas Vindingsk, hvad jo for mange og for mig i hvert fald er noget af det ypperste, man kan opnå. Vi ses den 10. februar i Det Lille Teater til Mester flytter hjemmefra.